Jeg mener, at alt tøj har værdi. Det er uanset, hvad mærket i nakken, eller om det er noget, man har arvet af sin bedstemor, eller hvad det er, så tror jeg bare, det handler om måden, man styler tøj på. Og en af de ting, jeg rigtig gerne ville gøre med Veos, var ligesom at skabe en platform og et brand omkring genbrugstøj. Veos er en genbrugsplatform eller et univers, hvor man kan give sit aflagte tøj nyt liv. Der er tre dele af Veos. Den første del er et tøjbyttekoncept, hvor man kan indlevere tøj, og så får man udbetalt point, og så for de point kan man så købe nyt tøj. Den anden del er, at man kan indlevere sit tøj i kommission, og så får man udbetalt penge, når vi sælger varen. Og den tredje del er vores genbrugstøjmarked, Veos marked, hvor vi både sælger vores eget tøj, men hvor vi også formidler en platform for mellem 50 og 70 standholder. Grunden til, at jeg startede Veos, var fordi, at jeg synes, det var vildt svært at komme af med mit tøj. Og det her forbrugsmønster, som vi har skabt med, at vi køber og smider ud. Mode- og tekstilindustrien er den anden største forurenende branche efter olieindustrien. Og det er jo bare for sindssygt, at man, altså, vi går så meget op i dyrevelfærd, og hvad vi ikke går op i, ikke at spise kød om mandagen. Og, altså, jeg tror, at det er gennemsnit, så smider vi 12 kilo ud om året. Og jeg formoder, at grunden til, at folk smider så meget tøj ud, det er, fordi de ikke ved, hvordan de skal komme af med det. Jeg har skabt den her økocyklus inden for tøj, så når man indleverer det, så sorterer vi alt tøjet. Så det gode tøj, eller sådan tøj, der er sådan lidt bedre kvalitet og stemmer overens med vores look, det ryger videre til, vi har taget bedelag og lagt online. Og det tøj, som vi ikke synes er god nok kvalitet eller passer ligesom til vores brand, det ryger videre til vores marked, hvor alting bliver solgt for 20 kroner. Og det tøj, som så er i virkelig dårlig stand, det kan være, det er huller eller pletter, det ryger så videre til genbrugsstationer, som genanvender de her tekstiler og omdanner det til nye fibre. Ja, jeg har en eller anden drøm om, at det kunne være lidt fedt, hvis det bare det på et tidspunkt, måske om 10 år, altså nærmest bliver mere sejt at rende rundt i noget, der er brugt, og man faktisk kigger ned på dem, som lige har købt en Chanel-taske til 25.000. Fordi de 25.000 kroner kunne blive brugt på så meget andet godt.